Sådan der. Jeg sagde, den er bøf. Excuse me while I light my split. Oh God, I got to take a lick. Goddag, bros and brides. Grunden til, at temaet i dag, det er retarderet oversat til dansk filmtitler. Det er først og fremmest på grund af, at der i 77 blev lavet en film om bodybuilding, der hedder Pumping Iron, men som blev oversat på dansk til Sagen er bøf. Lad os nu antage, at Sagen er bøf faktisk var den rigtige oversættelse af det her. Skulle den så på engelsk hedde The Case is Beef? Eller hvad? Nej, det... Nå, men i 77 i hvert fald, der var man helt vild med den. Eller var man nu det? Hey, Jørgen. Skal du ikke med i biografen og se Sagen er bøf? Sagen er bøf. Hvad er det? Det er sgu selvfølgelig en film om at bodybuilde. Arnold Schwarzenegger og en masse andre bodybuildere med i den. Hvad? At bodybuilde? Altså hedder en Sagen er bøf. Vent. Det hænger sgu da slet ikke sammen. Altså, hvad hedder den så rigtigt? Altså på engelsk? Jamen, den hedder sgu selvfølgelig Pumping Iron, altså. Er der jo helt hjerneblæst og mentalt udfordret, eller hvad? What the fuck? På en gang at tænke på, hvis det i filmtitlernes univers var rigtig oversat, at bøf er iron på engelsk, og jern er beef på engelsk. Her har vi et par eksempler. Hallo? Er den her tændt? Det her er en film om en dreng, der har et stort udstående med en stor og saftig bøf. Hey mor! Ja? Hvad skal vi have til aftensmad for helvede? Fisken! Undskyld, hvad? Egen for helvede! Egen! Hvad fanden er egen? Egen! Det er engelske ord for bøf! Hvad? Det er det sgu da et egen! What the f... Egen! Nej, jeg tror lige at gå ud og høre noget beef mængden. Nå, men tænk engang, hvis folks kunstnernavn og bandnavn og deres lyrics for eksempel også var ligeledes, så ville de jo lyde sådan her. Beef Mike Tyson, Beef Maiden, Beef and Wine, Beef Butterfly, Beef Hand, Beef Throne. Nå, men tilbage til det med film. Film i Danmark har i det hele taget bare været totalt latterligt oversat. Die Hard with a Vengeance. Die Hard Mega Hard. For eksempel har vi Die Hard with a Vengeance, som de ikke engang har oversat. De har bare ændret på den engelske titel, hvilket ikke har nogen jordisk mening. Det lige så godt bare kunne lade være. The Rookie. Koldt blod og varme øretæver. Og nu bliver det jo bare tåbeligt for helvede. Hvad fanden har fået filmselskaberne til at ændre en filmtitel, der hedder The Rookie, til koldt blod og varme øretæver? Nej. Happy Gilmore. Golfbane Sky. Her er de endda fjernet det ironiske og sjove filmtitlen. De lavede det så gråt og støvet som min farmor og farfars sexliv. Ja, de er godt nok gået fra hinanden, men det er en helt anden historie. Excuse me while I light my split. Men hvad fanden? Kunne man ikke bare oversætte lortet til, hvad det rigtigt skulle hedde? Happy Gilmore vil for eksempel hedde Glade Gilmore. Ja, okay. Det er faktisk ret tåbeligt. Ja! Det var alt for den her gang. Peace out, James Breed. Ja.